tit. Julie, du stråle. Eller Camilla, du stråle. Det var for tabt. Jeres lykke blev skabt på dagen. Mange år har det taget mig. Jeg får det afsat. Camilla, på en aften fik der sat skak og mat. Camilla, du er en gæv pige. Slet ikke tam. Hvis nok frie du med brask og bram. Og Ronny, du blev lidt sølle, da hun truede dig med en frossen lammekød. Det var en historie kort og galt. Men den endte slet ikke så galt. Nej. Kære Ronny, et færdigt råd. Første bil. Husk nøglerne. Er du sat udenfor med en lidt flov smag, så ring til en ven, der kan sit fag. Og det var ham, der sagde, at jeg kan sgu da bare råbe med en rød pølse. Camilla og Ronny, I er fyldt med energi. Tak for hjælpen i en svær tid. Camilla, du har foretaget som. Du bager kager og sunde boller. Det er så flot, du der holder. Ronny elsker hendes varme bag. Og Camilla, du bliver smukkere dag for dag. Når man tager det søde med det sure, det er det sund og vind lige, kommer man langt i livet. Tillykke på en dejlig dag, hvor vi også mindes en, som ikke kunne komme i dag, men som er i vores hjerter. Tillykke på vores brudepar, kridtbanen, hvor jeg står altid klar. Lykke og held de næste mange år. Håber I med sig, at vi ikke engang får. Og så vil jeg gerne bede om at råbe 3 hurra med lange. Hovedbarn, det er længe leve. Og så er det lykke. Skål.